Jamen i hovedet. En reaktion, mand. Og det er det her, man skal gamble på. Jeg satser på, at Silas han ryger ud. Det store det der bord, der begynder at svare. Ja, det har været endnu mere blod. Har du ikke fået dem helt ned? Ja, når holder snart, så kan jeg ikke få den ned. Men det skal ødelægge den smag. Nej, det kan man altså heller ikke. Du kan altså, kom her. Det er meget intensivt, det her. Det er nødt til, at man er klar til at smøre det. Okay, det sprøjter sådan en del i det. Ja. Jeg kan meget tydeligt se, hvor jeg holder jeres mor hen på bordet. Altså, først der var Alex blodbøl først, men det er det har vi lavet om på nu. Prøv at se Tinus og bordet bare. Det er så snor. Jeg ved ikke, om det er samt den store eller den lille. Det var en snitter. Hvad sker der? Ja, man kan godt mere se. Det er det. Og det er hårdt. Prøv at, jeg blev sprøjtet. Det her giver gode tider, tror jeg. Det ser lige før. Det er Tinus. Der lå sådan en lille stykke husdom på bordet. Så er man bare tilbage. Hvad var det finger sådan noget? Ja, den spiller stadig. Der er Tinus. Du er en Du er bare hudløs på knogen. Man kan bare se, at der er blod på mønten, når du drejer. Jeg vil gerne have en stor skole. Ikke bare det, der er blod på mønten. Jeg kan leve, jeg tror, der er bedste mør. Finger igen. For helvede, du sigter ordentligt. Jamen for helvede, det er sgu da svært, når du holder den sådan der. Det er altså ulækker. Så det er ikke god teknik. God teknik. Så er det hævn, Alex. Der er det store. Rigtig hårdt. Jeg var ordentligt ned med den. Han har Okay. det er med dig. Under dit bord. Under Nikolajs bord. Derfra så ser noget af det der blod bare gult ud. Jeg skal godt sige, at den ikke er her. Nu hader jeg blod. Og når Kisse kommer, så hopper jeg op med min hvide trøje på bordet. Hvorfor er det blevet for trøje? Fordi jeg smadrer dem. Det var også lige på det. Det er væk nogen. Der er også bare husflapper rundt omkring. Det var ikke